Hvad så YouTube? Og velkommen tilbage. Jeg har fået en ny udfordring, som jeg har tænkt mig at tage i dag. Den kommer fra min søns mor Maria. Og hun mener åbenbart, at jeg skal være syg og dårlig, fordi hun har givet mig en udfordring. Og den går ud på, at jeg skal drikke 1 liter piskefløde. 1 liter på maks 20 sekunder. Så det har jeg tænkt mig at gøre. Tak for udfordringen. Nu vil jeg lige hælde den op i nogle glas. Og så må vi se, om jeg kampbrækker mig, eller om jeg klarer den. Jeg mener, om jeg er pænt sikker på, at jeg kaster det op igen. Men lad os nu se. Så er de begge to tomme. Som sagt, så er det på maks 20 sekunder. Så ja, jeg vil bare gå i gang. Fy for satan. Det var sgu ikke så slemt, som jeg troede. Lidt ligesom at drikke mælk. Men tja. Det var det. Tak for udfordringen. Vi ses.